Så blev det morgen, og vi er klar til at tjekke ud af vores hotelværelse på Kolibe. Lidt sådan ambivalent, fordi vi har lidt ambivalent, fordi vi faktisk er rigtig glade for at være her. Men jeg tror også godt, vi kunne have blevet her en uge til, hvis det var. Ja, det er også nemt, vi kunne. Der er så taskerne er pakket. Vi tager lige ned og får noget morgenmad, så tager vi lidt på stranden. Så skal vi sejle her fra 11:30. Og så skal vi mod Krabbe. Så i aften, der er vi i Krabbe, forhåbentlig. Det er en lidt lang tur. Det bliver en meget lang tur, men det bliver, det bliver spændende. Må vi se, om vi kan holde til det. Så selvfølgelig kan vi det. Så er vi ved at gå ombord på vores færge. Vores speedbåd. Og håber, det bliver en god tur. Skal vi tilbage til fastlandet? Det er lidt mærkeligt. Ja, det er lidt vand. Der er det meget vand her. Vi får vaske sine fødder. Og lækkert. Du får fanget en bund. Så finder vi lige sådan en fucking svær med... Tusind fisk. Crazy. Ja, for vildt. Farvel, Kolibe. Eller rettere sagt, på gensyn. Det er nok på gensyn. Det føler jeg, at det er rimelig nice sted at komme tilbage med. Ja, helt sikkert. Goodbye. Vores originalplan var at køre til Trang, som er sådan noget 2-3 timer væk. Så vi tænkte, det er sådan rimelig overskueligt. Nu er klokken 12, så kunne vi være der sådan løbet eftermiddagen, og så kan vi bare hygge os der. Så har vi så overvejet en alternativ plan, som var at skip Trang, og så køre direkte videre til Krabi, som er nok sådan noget 5-6 timer på scooter. Og klokken er 12 nu, så er det sådan noget... Der står det næsten 5 timer i bil, ikke? Ja. Så nok mere end 6-7 timer på scooter. Nærmere 8 måske, ikke? Ja, så det var vi sådan, det kunne vi måske godt, men ja, nu er vi sådan lidt... Vi må se på det på vejen. Der er ikke andet for. Vi kører op til det første stop, og så ser vi, hvordan vi har det der. Og så når vi bliver der, det gør, så vi kan køre. Men vi vil rigtig gerne gå til Krabi og se en af vores show i morgen. Det vil vi gerne. Det ser til, at vores scooter stadig står her. Yes. Nu må vi se, om de stadig virker. De stod i solen i 6 dage. Vi er sådan lidt nede af sådan en lidt halvskrællet vej, fordi vi endte med at blive jagtet lidt af sådan en mand, der gerne ville have penge for, at vi skulle holde en eller anden parkeringskælder, og så kørte han rundt og sagde til alle, at vi ikke måtte holde nogen steder. Så det er ligesom her, vi endte med at komme her, da vi sådan skulle lidt væk fra ham. Men det ser fint ud. Jeg håber, at vi kan køre stadig. Skal vi have kærmælk? 7? Energidrik. Chocoboom. Det koster 5 kroner. For rimelig stor kop. Fyldt med kakao. Og is. Det er ret lavt. Så er det det, vi skal have. Og så skal vi have de her. Men det er fordi, at de er 100 ml. Og så kan vi få vores... vi har købt en liter solcreme, og vi har ikke rigtig brugt det hele. Så kan vi få det med i lufthavnen. Det er egentlig mest derfor, vi skal have drukket det. Do you have a room, the standard double rooms, available for tonight? Tonight? Yeah. Yes? Yes, and how much? How much? 550 baht. How much? 550. 550? Yeah. Okay. Can we book that for... Is this for two people? Yeah.
Han lagde på. Så vi ankommer til... Grand Hotel. Efter... Vi har kørt ret meget af. Vi har kørt 230 km. Vi har kørt 2 stop på en dag. Så vi er ret trætte. Philip skal nok fikse telefonen nu. Ikke nu, nej. Nej, det bliver nok i morgen. Han kunne også i morgen. Ja, det var lidt en hård dag, men nu har vi en ekstra dag krabbe, og det er ret nice. Jeg er helt bombe, hvor er du ikke der? Jo, jeg er virkelig træt. Jeg tror bare, vi skal ind og chill lidt, og så have noget mad senere. Ja, let's go. Det er sådan en 60-hotel. Så vi tjekker den. Det er 60-hotel. Det er rimelig klart ud. Der er sgu en ny fjernsyn her. Hvis man har spillet guitar i år, så ved man, hvad man skal gøre med de der. Let's go. Så har vi lige gået 10 meter fra vores hotel over til et sted, der hedder Buddy. Knært. Vi skal have noget massage. Det kan vi godt lide. Nej, okay. Du vil bare have en øjemassage, eller? Ja, det kan godt være. Det koster 400 baht. Time for 2 hours. I will put the shoe here. Okay, got one cup. I'm leaving up for a massage for a banana cookie. The man, the tea. Welcome to Krabi. Så blev det aftensmadstid her lidt i 11. Let's go. Vi skal have noget japansk rice ball. Som lidt ordentligt meget fisk. Det kommer på, fordi det der på... Det kan man sige, at det er godt lige. Ja, der er tang i. Tang i.